bygger broer, det er det vi gør. Vi bygger broer mellem mennesker, for det er noget vi tør. Kald os bare for de menneskelige brobygningsingeniører. Vi skaber en kontakt, når noget er i røre. Vi slår jer ikke, vi lærer jer at tale. Udtryk, indtryk, respekt og forstå. Ekskluderende adfærd kan ødelægge en bro. Så A-N-E-R-K-E-N-D dig selv. Tag et kig indad og vær ikke så formelt. For når du ekskluderer, kan du ikke brillere. Og snart har du ingen respekt for din bro mere. Bygger broer, det er det vi gør. Vi bygger broer mellem mennesker, det er noget vi tør. Vi bygger broer, det er det vi gør. Vi bygger broer mellem mennesker, det er noget vi tør. En bro er kun så stærk som sit svageste led. Så tag og inkluder, selvom det tager tid. Ekskludering graver grøfter, så det er vigtigt vi drøfter hvordan vi inkluderer og holder vores løfter. Anerkendelse er mere end blot dig og mig. Hvis du formår at se det bredere, er du godt på vej. Gennem et socialt konstruktivistisk perspektiv skaber du identitet og dermed dit liv. Med omsorg for hinanden får vi udvikling og læring, og sådan kan vores trivsel få noget tiltrængt ernæring. Vi bygger broer, det er det vi gør. Vi bygger broer mellem mennesker, det er noget vi tør. Vi bygger broer, det er det vi gør. Vi bygger broer mellem mennesker, det er noget vi tør.